Kommer der ikke snart nogen? Ja, rolig. Men er kun et par minutter over. Så skal nok snart komme nogen. Jeg keder mig. Ja. Er du færdig med at pynte op? Jeg har pyntet op. Har du hældt alle chipsene op? Jeg har alt chips op. Jeg keder mig. Nu kommer der nogen. Nu kommer der nogen. Nu kommer der nogen. Hej med jer. Hej, Karl. Hej, Karl. Hyggeligt. Jeg har taget en gave med. Ej, det skulle du da ikke have gjort. Kom du indenfor. Kom indenfor.